Hvad laver du? Jeg løber. Må jeg se, hvor stærkt du kan løbe? Du løber jo lige så stærkt som et lyn. Ja. Hvor har du lært at løbe så stærkt hen? Hos Thor. Er det rigtigt? Er det ham, der har lært dig det? Ja. Nå. Og der er min fine. Ej, må jeg se den? Den er sørme fin, hva'? Ja. Min mor har selv givet mig den. Er det rigtigt? Der var du heldig. Ja.